søndag morgen kigge ud og så en himmel trist og blå. Jeg fik mig vasket lidt, min kamp igen en morgen. Måske kunne jeg bare være sød. Hvorfor pynte sig en ensom mand, som blot skal have en lang dag til at gå? Det var det, der manglede. Jeg har fingre. Jeg sprøg ned ad trappen ud på gaden. Listen kom og huskede mig i nakken. Jeg blev hurtigt kølet af, du kravlede op. Hvad er sidste bøn i frem? Dagbassen!
Hvad fanden skulle du ikke være på arbejde? Jeg har barselsorlov. Den er sgu god med dig. Tog du på missen, eller? Det siger du ikke. Nå. Lægger du ud? Ja. Dagsdreng! Må jeg få ikke en plads? Jeg betaler i morgen. Må jeg sidde der? Hvad? Der! Jeg er optaget. Før jeg går i gang. Hvad spiller vi om? Dem her. Hvorfor må jeg ikke sidde ved siden af dig? Ej, du har jo hold i skål! Og du har hul i hovedet. Jeg er træt. Jeg er flad. Jeg har købt en bajer op i Aarhus. Der står ikke skrevet nogen steder, at man absolut skal dele bord med nogen. Dele et offentligt værtshus? Kan jeg må sidde, hvor jeg vil? Bare ikke her. Hvorfor? Fordi... Jeg sidder alene. Du er altså ikke hjemme i lænestolen foran klipperen. Du bor her ikke. Jeg bor her nu. Bordet er mit. Ikke der! Flyt dig! Nellem for fanden, se ham! Egoismen selv, dreng. Hvad siger du? Har du ikke fået gjort noget af det sange guds? Nej, det er jo også kun 3 måneder siden, jeg sendte den til dig. For fræk! Den er sgu da ikke for fræk. Den er da alligevel landvejen af den. Nej, jeg er ikke sgu det. Nej, vel? Jørgen, har han lov til det der? Hvad fanden spørger han lov i går dag? Han er sgu da mærkelig. Ja. I går gav han en øl. I går var i går. I morgen er i morgen. Og i dag er noget. Du kan da tage bordet nu. Nej, nu gider jeg ikke.
det er til mig, så det er her ikke. Eller ikke, hvis det er et job. Herre, ej. Det er forkert, jo. Nå. Job, hva? Har man fået senskræk, hva, lille John? Åh, hold dog kæft, din flade fynbo. Det var det med Jersey. Ja. Når man kommer ind til Jersey, så stiger Tivald kraftvejme så voldsomt. 6 meter, mindst. Og når så det bliver Ebbe-tid, eller Ebbe-time, som vi siger derovre, ja, så står dampvognsgruppen på bunden af havet. Ja. Så kommer de folk, der brænder i deres skubbirøjser og deres små spande og samler havebygning, tang og alger. Det er skide ulækkert, alle. Charming, slap af, du her genkendt. Gud, er det dig, Charming? Så lækker frakke. Hvor har du stjålet det? For mig til nakketøs. Tak skal du have. Tre par kassen, Miller. Nå, tak for du igen. Nej, arbejdsnedlæggelse. Vi skal holde fagligt møde. Godt, hør så her. Ja. Når så mullen den står op igen, så stiger lortet hardt dig med hen. Ja. Så vi har sgu altid problemer på de kanter. Ja. Nu er vi nå ud med tidevandet. Er du med? Ja. Man kan jo ikke sejle på ugenvandet. Er det ret? Ja. Vi skilles,
Det må du sgu sige. Ja, det gør man sgu godt rent og godt. Ja, de sidder alligevel foran TV hele bundet og går på sport. TV? Det minder mig om noget. Kan I huske? Du jumper, Stella. Jeg sagde, du sætter og ringer til hele tiden, så du har selv noget hjemme endnu. Du ringer, Stella. Er der ikke nogen, der ikke må vide, du er her? Næh. Altså, hvorfor er der ikke TV her på de værste her? Der skal sgu da være TV. Hvorfor er det? Ja, du skal sgu da godt følge med i, hvad der sker, mand. Jeg tager det sgu da bare på dig. Det går da meget godt. Ja. Yeah. Meget godt. Det synes jeg. Det er da lige nu, du skal følge med, mand. Hver dag, sådan cirka. Tag nu alt det lort med EF, traktaten og forbeholdet. Hvad fanden siger mig? Sæt det største kryds i Danmarks historie. De pamper det ind, der skal jeg rette det, men også holde med. Det var noget om, ved du hvad, John? Du bliver op hele natten for ikke at falde i søvn, gør du? Ja. Men de luller der stille og roligt i søvn med deres flamme ord. Ja, endnu ser der om, så er hele toget skulle køre, og hvem er hægtet af? Ja, det er John. Ski et stik, siger jeg. Ja. Ved du hvad? Det er største krydstå, den bliver så stor. Og det bliver det første, jeg sidder. Og det bliver et kæmpe nej. Ja. Jeg kan bare sige dig, de pamper det ind. Det er det samme lort, de laver hver gang, du leger. Jeg skal sgu nok holde øje med dem. Har jeg ret med dig? Altså, det var noget om en kvindelig kannibal. Alle kællinger er kannibaler. Ja! Hvem du skal? Men altså, det var skide interessant. TV-avisen, mener jeg. Hvad du er, Conny? TV-avisen, den er sgu aldrig interessant. Det er det samme lort aftenen. Ja. Altså, det var et interview. Med en rigtig ledet kælling nede fra Sydhavsøerne. Mm. Ah, ja, hun kunne bedst lide unge piger, sagde hun. Ja, for de var fineste i kødet. Ah. Hey, det er sgu det, jeg altid har sagt. Så er det. Altså, når du tog på top og sådan. Altså, på naboøerne for at orientere og sådan. Så indfanger de her unge piger. Så knuser de deres knæ med køller. Fej for satan! Jo, fordi så kan de jo ikke stikke af, og kødet holder sig frisk. Ja, det er jo rigtig godt. Det lyder næsten for sindssygt til at passe. Ja, jeg synes, du skulle være at tage det at kigge efter. Ha! Hun er sgu da ikke fint nok i kød på kigen. Åh, det kunne jeg måske godt finde på. Det er en helt anden historie. Jamen, vi har ikke alle på programmet nu, så... Ja, man kan ikke se det for jer da. Man sidder ude i havekolonien. For sig en kogel brød og en lille endnu. Nej, så blev det sgu ikke, hvis vi først kom ind i det skide fællesmarked. Det blev sgu uden Dannebrog på flagstammen for mit velkomne. For der er noget galt i Danmark, vi vil møde med dig. Der er ingen til at hente, en industri er fyldt, bruger op med skin og lort.
når man har fast arbejde eller ej. Pengene er jo de samme. Ja. Altså, stort set. Sådan siger jeg. Ikke? Det er godt, at der er på fripladsen. Jeg er bare tegnet, drenge, og så kan man få det, som man vil. Her, og så slipper de også op i den skat. Men ikke jeg. Nej. Nogen skal jo holde skruer i vandet, ikke? Jamen, hvorfor skal det lige være mig? Altså, i fredags, ikke? Jeg var nede på chasen. Det der tal, der står øverst i højre hjørne. Jamen, det var et firetal, og ikke et total. Hvad fanden er det, du laver, Thomas? Jeg vil sige, hun ikke et firetal. Jo, det gjorde hun. Men det var i hendes historie, og ikke i vores spil. Ej, det må du sgu undskylde. Ja, det må du sgu undskylde. Her tæver jeg dig gang på gang. Ja, og så fikser man lige lidt i regnskaberne. Der er fandme en der, der er smart, hva'? Ja, det er sgu da ikke en om at fiffle med regnskaber. Bland dig udenom. Jamen, kan vi ikke bare starte forfra? Næh, det kan vi ikke, for jeg gider ikke. Næh. Hvad sagde du ikke bare et intellektuelt røvhul? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det for noget? Rand mig! Hvor er du sur. Hør nu, hvad så? Jo, altså, på nær 2 kroner, så fik jeg 2.000 mere, end jeg plejer. 2.000 på chassen, mand. Fanden ja! Nå, nu tager du bare sgu sammen, Connie. Ja. Det skal ikke være sådan, at det er pengene, der bestemmer. Ikke over dig. Så jeg gik en tur og spekulerede over, om jeg skulle levere pengene tilbage, eller om jeg skulle tage et andet vildt sted hen, som Brasilien, eller Tahiti, eller Polonesien, eller et eller andet vildt sted. Hvad er det, Costa Calabor? Ja, eller grøjsingen i min havekoloni. Åh, kæft, det var sgu slet ikke så nemt. Altså, hvis jeg lægger pengene tilbage, så dækker jeg over deres vej. Det skulle da for langt ud. Ja, tager jeg altså til at hit til, så gør jeg det jo bare for pengenes skyld, og ikke fordi jeg selv har lyst til. Der er noget galt i Danmark. Ja, der er så. Ja, jeg ved ikke, om det er toppen, eller hvor det er henne. Conny, kan du nå til ham? Det gamle svin, der sætter derovre. Nej. Hold dog op, mand. Jeg kan sgu da se, hvordan han er ved at ændre mig. Er til noget, eller hvad? Ikke en skid. Det siger du hver gang. Så er det noget, du kan sætte, eller hvad? Ja da. Hvad, du er i gang i lukken? Ja, jeg er jo altid. Ja, tak. Nå, men jeg gik jo altså der spekuleret. Ja, så gik jeg ind på et værtshus. Jeg vil ikke hjem. Jeg vil stå frit. Ja, så jeg bestilte en tjus. Så købte jeg en mere. Så kom der en fyr, og han fik også en. Ja, de fik alle sammen en. Jeg var jo i måben, ikke? Hvorfor fanden var man ikke der? Hvad er jeg sgu aldrig, hvor jeg siger? Jo, det kommer jo an på, hvem man er. Ja, jeg vandt 4.000 travbane i går. Ja, du er bestaklet jockey. Nemlig. Nå, charming. Så var det måske på sin plads, du sprang ud med en omgang, hva? Jo, ja. Det er bare et alt. Jeg har også til mig ned. Ja, ikke til mig. Hvad så, Conny? Så kommer du bare. Jo. Jeg gik jo altså og spekulerede over de her penge. Men jeg ved dem altså ikke tilbage. Jeg kunne sgu ikke. Jeg havde brugt dem! Det er det, jeg mest gør af. Det var mig, der gjorde det. Jeg brugte dem alle sammen. Ja. Ja, altså. Så nu skal jeg under administration, eller hvad det nu er, du kalder det. Jeg skal ned på chasen hver dag. Og skatten bliver trukket på stedet. Ja, det er altså ikke mig, der har noget at trække ud af. Det kan jeg godt fortælle jer. Nej jo, det er sgu kun nogen som Charmy, de har lavet på en nat, og spillegæld er skæld og skattefri er gæld. Så. Ja, det er de. De vil skattefri. Hvem er slået på, Gok? Ja, sgu da ikke med dig. Du gemmer med den ekstra forstil her. Ah, godt. Hvorfor er du så sandt, hvis tingene, John?
Jeg kan sgu da slet ikke låne til, hvis du skulle høre. Nej tak, det er ikke nogen bøsse bare. Jeg elsker Danmark. Det kan jeg finde ud af. Danmark altså. Så det er, hvad jeg har fået på pillen. Skål, drenge! Skål! Og det må bestemme sin grad og anden.
Ja, det er sgu godt, at man ikke er professor.
think I got a bone special. How that's so hard, my routines are doing a big one. Check it to the class sheet, hold on leg. Take them to go to work yesterday. It's been good to be a special story one. They're alone in a goatee and a man. Leave that once, leave that once. Jeg tumler ud af køjlen, fedt og flat.
men din chance. Så næste sand og vand.
sommer, solen står på himlen, livet er herligt. De bare løber og leger, så smukt hvad de nu finder på. Men pludselig standser det hele et sekund, så der er sket noget særligt. De bare ser på hinanden og begynder så småt at forstå. Han vil ikke have dig gribe.
Hvad fanden vil I også det her? Der skulle da forfærdeligt. Altså, hør nu, de kommer med blomster til genåbningen, og så bliver de smidt ud, og det skal være et pænt sted fra nu af. Nå. Men vi er jo ved med at bruge brandvagt. Vi skal ikke være pæst, der er ikke. Der er David lidt træt og sat sig på en brandhane. Og hvor kom den? Kugjorden kom farne og troede med politik og alt muligt. Ja, det er nemlig rigtigt. Nå, men Orla, den gamle vært. Han er død. Han plejer at arrangere på en udflugt. En gang om året stopper han alle bogen. Ja, nogen af. Stamgæsterne, en i busk og kører ud i verden, altså ude for kvarteret. De blev luftet lidt, ikke? Nå, hvor kører han det vand? Det gælder mig aldrig. Det var ikke Statens Museum for Kunst, det kan jeg sgu godt sige. Hvor vi kører hen? Jeg ved da ikke, vi kører hen! Ude på Tuborg! I ved da, hvordan vi laver øl! Og lige viste det, hvordan vi brændte. Koste det ikke noget. Nå, men Orla. Han er død. Han starter jo af den her udflugt, og han er jo sat sig på forhindret. Hvem tror I så arrangerer udflugten? Det gør Borsko. Mens en sanseløs tumler omkring den mand. Han ligner mig i dag. Hans kone strøg med en anden. Så hvad fanden? Jeg forstår godt, hvis manden han er langt for den. Han ligner mig. Vi vil godt nok blive sure over at blive
vækket, men de kunne godt forstå, at noget var helt galt, og så er de som bror der overhovedet ville snakke med dem. Så de tog sig verden væk rundt. Hvad skal jeg bruge den historie til? Manden mister en bevillingssko. Ja, men det kommer billigere. Brug du ikke tilbage, der kommer med lidt pornospil. Det kan sgu da godt være. Men hvor synes du, skulle skrive en sang om det? Jeg skal bruge sin fællesang til den næste udflugt, han er i gang med at arrangere. Sådan sang har jeg godt nok aldrig prøvet at lave, men jeg har tit tjent. Jeg har noget at bevare for dig. Du fatter jo ikke en pind af dit liv. Der bliver det hele, der tog sig sammen med mig. For jeg er nede i vejen, læset i tøjet, sult, tørstig og for lidt. Frakken er stammet, smuttet og dampet. Men det har jeg prøvet så tæt. Jeg kan gå, hvorhen jeg vil. Ikke blot følge med ligesom du. Jeg er mus på mig her. Og det gik, så den har jeg nu. For jeg er nede i møgen, næsen tøjet, sulten, tørst, jeg er blidt. Vinteren kommer, men det er ikke det sommer. Det her har jeg prøvet så tit. Nede i en vej, hvor du kan se dig.
så her og flette fingre der. Nu vil vi aldrig hjem til Marie mere. For min skønne top er med sin suppe til i vær. Der er 76 trombone og maskiner frem, og 910 trombiner følger med. Der er ikke en sjæl, der kan lade være at trampe med i takt. Her er noget for alle øje med. Du er ikke som de andre piger.
John, men I holdt vel op, så ligesom for at give Beatles en chance, hva'? 63 år. Efter 7 fede år med Fortjans, så var det slut. Men Nancy, der skulle være plads til både jeg og Rolling Stone. Det er sgu ikke plads til det. Man kan sgu dø af det. Ja, hvad fanden, man får kun livsfejl for at spille fans. Ja, der var nogen, de kunne sgu ikke tåle succesen, jo. Det skulle gå alt for stærkt. Bare, tag det roligt og giv dig god tid. Vi når det nok. Ja, det er det. Vi skulle holde op med borsebøde for Samsung. Nej, vi skulle til de store steder. Værselom og Carnegie Hall. Ja, så havde jeg også haft den fordeling, for du er skidt af det store sang. Det kan være meget godt med det, synes jeg. Der skal også være plads til lidt selvkritik. Jeg kan huske, at vi første job efter Fortjans, Sverige, Jönköping. Kæmpe stort hotel, og der var helvede slange med hjemmefra. Det var hyggepjælligt. Jeg havde ikke spillet, siden jeg var 16. Jeg sagde sgu stadigvæk i fingrene, så der var ikke, der lagde mærke til det. Det kender jeg godt. Ja, jeg kan huske den første aften. Jeg har fået en ordentlig pik i kakkelovnen. Jeg kunne sgu ikke falde i søvn. Så jeg lå og talte blomster på tapetet. 1605. Ja, der er sgu ikke det hotel i Norden. Jeg har ikke kendt mig på det. Nej, det kender jeg godt. Ja. Så du åbenbart kender til alt det, jeg taler om, så nu skulle der blive fedt for at høre mere. Whoa!
Ursula. Hjem til Brøndshøjt.
Sådan var det nu altså ikke helt, Nina. Det var det ikke. Hvordan var det så? Ja, jeg mener i hvert fald ikke, det var 20 dage. Nå, men så var det 19 dage. Men så havde han også en dukke med hjem til tøsen og stang snoren til lillemor. Ja. Det er fandme en køn familiefar. Længe siden. Hvad fanden? Slap dig af. Det kan aldrig være noget.
Emily! Ja, skal jeg fortælle dig hvorfor? Nej! Jo, tak! Det var fordi jeg så den måde, du fik kørt ind på rødhåret træk på. Den rødhåret? Ja. Ja, hende kalder hesten. Hest, ej! Røg for hende, du har sgu da ikke haft en tur på hesten. Nu vil jeg vel se, hvordan hun skulle sidde og vente på, at du fik faktisk færdig med drengene, så vidste jeg, at du var ikke noget for mig. Og så tog du lige Kai! Ha! Ja, jeg er sgu ikke klog. Jeg skal nok finde dig til tog. Og min måned, så er det slut. Så er det den kære familie. For ever. Telefonen er alene. En stund, jeg aldrig glemmer. Det er en forbandet dag. Det var da, jeg fulgte ham på vej. Okay, hans private sag. Men hvad fanden skulle være så mere af mig? Vi var vokset op to drenge, gik i samme sko. For vores venskab hold, nu var vi blevet med. Hans beslutning kom en aften, da vi sad på vores café. Jeg tror nok, jeg havde flyttet. Haft det er turnéer nu.
Hvad, skal du ikke lide mig med hende der i nat? Ej, jeg trækker sgu lige været mellem nummerne. Jeg synes nu mere, at det lyder som om Grand Panama.
plejer man svømmebøl og sjusser. Hvor er du? Synes du? Hvor er du sød? Det går over med at skifte midnat sol og pigøl. Hvad er det for noget fede smarte musik, du heller andet? Hold nu op! Sindssyg kvindemaske! Det kender ikke det, når du fremarbejder. Nej, det gør. Det sker lige af fremarbejderen. Nej, Tom, ikke. Kender den ikke. Hvad med den ham? Nej, hvor man? Tyrkeren. Nej! Jeg siger ud af her! Og ind med de sorte, og det er mere, jeg skulle. Danmarks jord og de danske. Vi har blandet på flæk. Og det er sgu med det hele egen oprigtige og personlige mening. Vi skal være der vores land, og der skal være plads til os alle sammen. Kender I den om fremmedarbejderkunden? Vi giver ikke høre noget om det dårlige i det her. Hvem er det, hun er stukket af fra? Jeg har aldrig set hende før. Det taler sådan set til hendes fordel. skal vi tage en pot? Nej, jeg er alt for træt. Træt? Af hvad? Jo, du ved... Hvad med dig? Mig kan du ikke se, jeg er i gang med no-cat. For fanden da! Det er ikke noget med, han får sammen en eller anden tid. Ja, i hvert fald ikke. Jeg bryder mig ikke rigtig om at være. Der sker det ikke noget, så længe jeg er. Skal vi ikke gå alligevel? Nå, hvor vil du hen? Nå, er der ved at være byde? Er du ved at blive høj, Basse? Så sig jo noget til hjem. Jamen, de er jo bare, altså, for altså, det vil sige, at vi er, det er sgu bare. Har du slet ikke bemærket, at korrektionen har blivet taget af min skole? Vi har med en helt anden sang. Hvad? Kommer du? Ja, hvordan du tror? Kommer du? Ja, det gør vi før eller siden. Thank you.
skide værd. Det er ikke bare det, der på højtiden nu, at vi bliver fra os, så vi skal vise, at det kan mærke os lidt om. Ja, det er ligesom fisk, ikke? Sidste chance, tak. Hvad så? Bare i fem. Så er jeg sgu for sent at ringe hjem. Hun kender jo din tid, og så ringer du bare. Ja, jeg skulle lige være med op over, hvis hun skulle opleve mig i dag. Ja. Og man skal leve her, det er som var det sidste, for hver dag er sgu den sidste. Hold nu, jeg spiller en fuldmandspids. Jeg er en genstand, jeg skulle aldrig den sidste. Jeg vil lige få en mere. Ja, der er lugt. Ah, kom her, så sig. Ja. Det er på det yderste, man skal kende sine sande venner. De store drenge, de skubbe drenge. Efter 7 fede år, så kommer der 7 bager. Nu har vi sgu haft 7 bager, så nu. For helvede, stop nu det fuldmandspids. Ah. Jeg gider sgu ikke det fisk mere. Jeg går hjem. Han kan blive så smasket og ødelagt, og ikke andet gør, når jeg spændt i ud. Hvordan fanden får man til at opleve? Det har de siddet. Og for helvede, der er nogen, der giver øre på, hvad jeg har at sige. Jeg har lært, at der er bare skulder. Der er der måske
Jeg kan ikke komme over træer til at skifte søs ud. Thank you.